det er virkelig fedt. Jeg synes, det er mega sjovt. Man får i hvert fald skudt noget mere, og man får spillet mere kamp i forhold til, at man bare løber frem og tilbage på banen. Jeg synes, det er fordi, at så er der ikke så mange mere regler, og dommeren skal ikke altid fløjte, og der er bare hjælper, og der er ikke gul kort og alt det der. Ja, det er meget sjovere. Og det er også bare målmanden. Når man er målmand, at vi skifter jo til at være målmand, så den kan også være med til at skyde. Ja, så kan målmanden, den skal ikke bare stå på målet, og så den løber bare mere. Og der er ingen, der føler sig sådan udenfor, ligesom her før, der følte man måske sig lidt udenfor, når man var målmand.